Nå, men hey guys, og velkommen til den her vlog. I dag der er det onsdag den 31. januar 2024, og det er jo faktisk sidste dag i januar. We made it, nok den mest lange, irriterende måned i året, føler jeg. Januar. Så i morgen er det jo februar, lol, og så er der 2 uger til, at jeg skal til Thailand, og det glæder vi os så meget til. Men sagen er den, jeg har lige haft sådan en lidt slow morning. Jeg vågnede klokken 9 og lå lige lidt, og så stod jeg egentlig op for lige at redigere noget, som skulle sendes til godkendelse. Det var lige en storyline, så den skulle jeg lige sidde og redigere og finde noget musik til, og gøre det på sådan lidt en kreativ måde. Men jeg føler selv, at den blev ret god. Så i dag, der skal det bare være lidt en hyggedag indtil i aften. Eller jo, i aften, det bliver selvfølgelig også hyggeligt. Jeg skal nemlig ud og spise med Katrina og Laura, mine 2 rigtig gode veninder, og det har vi set frem til. Vi har sådan en masse ting, vi skal snakke om og sådan noget, så det bliver mega sjovt og hyggeligt. Og indtil da, der har jeg bare sådan lidt en chilleren dag. Altså, jeg har jo lige lavet den der storyline. Det kan være, at jeg lige hopper i fitness. Og så skal jeg også ned og hente en pakke. Jeg har nemlig modtaget en pakke fra Naked, fordi jeg har bestilt nogle lækre ting hjem. Så den skal jeg også unbox, og så har jeg jo selvfølgelig også altid en rabatkode til jer. Men det kommer jeg lige ind på lidt senere i vloggen. Og så gad jeg faktisk virkelig godt have mig en fastelavnsbolle. Jeg er ikke vokset op med at spise fastelavnsboller som sådan. Jeg synes, den der vanilje en fra Lavkagehuset, den ser sgu lovende ud, så det kunne være, at man lige skulle prøve det nu, hvor at sæsonen stadig er i gang. Når jeg kommer hjem fra rejse, er den jo done, så er der ikke flere fastelavnsboller. Men jeg er altså blevet mega morgenmadsulten nu. Jeg skulle lige have ordnet det her, inden jeg lavede noget andet, følte jeg. Så lad os bare hoppe ud i mit køkken og få lavet os noget morgenmad. Jeg skal også handle i dag. Vi snakker stadig ikke om det her. Altså, de er stadig deroppe. Jeg kan ikke nå. Jeg har sagt til Skjold, at jeg skal tage dem ned, men han synes, det er hyggeligt. Et godt minde fra nytår, at de er der. Så det var ikke meningen, at jeg skulle se det. Men lad os gå ud i køkkenet. Solen skinner i dag. Det er dejligt. Nå, men til morgenmad, der står den på æg, baked beans og en ostemad. Oh my god, jeg spiser altså også andet til morgenmad, men jeg har faktisk ikke andet. Så jeg bliver nødt til at spise det. For 2 vlogs siden, der var jeg ude og spise med Katrine og Kajsa. Det er faktisk også en sindssygt hyggelig vlog, hvis I vil se noget hyggeligt. Jeg føler faktisk, at jeg har lavet ret hyggelige vlogs her i 2024. Den for 2 vlogs ude, som hedder en mega sjov weekend eller sådan noget. Det er i hvert fald sådan, hvor vi bare havde det sindssygt sjovt. Og vi blev mega fulde, og den skal I se, hvis I vil komme i godt humør. Måske grine lidt. Og så min sidste vlog, det var min kærestedag. Med min kæreste, så det var også en hyggelig vlog. Og i dag er det bare en random cool onsdag i mit liv. Og jeg fandt ud af, hvor ægget kommer ud fra, fordi kan I godt huske, at jeg blev i tvivl om ægget kommer ud fra numsen eller diskonen på en høne. Jeg fandt ud af, at der er kun én udgang, og det er det, der hedder kloakken. Der var simpelthen en biologistuderende, der skrev til mig, og hun fortalte mig, at æg de kommer ud af kloakken. Og det var også det, som der stod på Google. Men Katrine og jeg, vi fattede ikke en skid, da vi sad der og prøvede at google det. Der er kun én ting, hvor det hele sker på hønen, og det er kloakken. Fedt navn, egentlig. Det var bare lige en status på min undring. Og det, jeg skulle sige med, at jeg var ude at spise med Katrine og Kajsa, det var, vi begyndte at snakke om, at vi ser ikke rigtig nyheder. Altså sådan, man fatter ikke helt, hvad der sker, fordi man ser ikke nyhederne, og man bor ikke hjemme. Altså det der, hvor ens forældre gik og hørte P4 i baggrunden, når der kom nyheder, og de havde TV'et tændt på sådan TV2, og så kom der nyheder, eller sådan, det har man bare ikke længere. Og så fortalte Kajsa mig, at hun hører Genstart. Så jeg er simpelthen begyndt. Der kommer et afsnit op hver dag. Det var 20 minutter, og så er det bare sådan lige om et eller andet emne, der rører sig lige nu. Man bliver faktisk ret sådan, man ved lige, hvad der foregår-agtigt. Det er nogle virkelig gode podcast-afsnit sådan med lydeffekter og sådan noget, så man kan virkelig føle sig ind i historien eller nyheden, der bliver fortalt. Så det er jeg begyndt på, og jeg vil måske bare lige give tippet videre til jer. Så er der morgenmad, og der er simpelthen også lige 2 af de her hårde vitaminer. Det er dem her, og de smager bare sindssygt godt. Det er sådan en lille morgensnack, man lige får. Jeg var også blevet virkelig sulten. Jeg sad og redigerede, og min mave rumlede bare. Det er bare godt. Og som jeg altid gør, når jeg sidder her, så ser jeg lidt YouTube. Så det vil jeg lige få gjort. Okay, så jeg har lige fået spist min morgenmad. Hov, hallo. Og min kæreste, han ringer lige til mig, og det gør han altid. Han ringer, når han er ude og kører i sin firmabil. Men han er så sød, så han sagde vitterligt, altså han ringer til mig. Girls, get your man that treats you like a princess. Ikke spild jeres tid på en eller anden, der ikke engang gider jer, eller sådan forstår mig ret. Ikke spild jeres dyrebare unge dage på at være ked af det over en eller anden jerk. Altså en eller anden, der bare ikke giver jer det, som I fortjener. Jeg kunne snakke i evigheder om det her emne. Fordi når I først giver slip og ved, hvordan I skal behandles, så trust me, han skal nok komme til jer. Jeg har aldrig følt mig så sådan tryg og rolig og så nede på jorden, chilleren i et forhold. Altså jeg svæver. Jeg har det
fantastisk. Jeg synes bare, Mika, han er bare sød. Han ringede, fordi der var en, fordi han savnede mig, og fordi der var en sang, der fik ham til at tænke på mig. Og nu har han lige sendt den. Den hedder No Other Woman. Det lyder sødt. Det er den her. Ej, hvor sødt. Ej, hvor cute. Jo, men sagen er den, da jeg snakkede med ham, så spurgte jeg også, om han havde lyst til en faste lavtuel, altså om jeg skulle købe en med til ham, så det sagde han ja til. Klokken lige nu er 11:40, og jeg tænker, at jeg går derned, fordi at så kan jeg også lige hente min naked-pakke, NAKD. Så ja, mit outfit lige nu ser således ud. Rigtig comfy. Men jeg tænker egentlig bare lige, at jeg smutter derned, sådan så vi kan købe faste lavtuel og hente en pakke. Så er vi ready. Det var bare lige de her, jeg så på. Så fik jeg hentet min pakke, så den kan lige stå der, imens at vi venter på unboxen. Jeg fik også hentet 2 styks faste loungeboller. Mums. Skal vi lige åbne dem og se? Ej. Ej, de ser jo så flotte ud. Oh my god. Den glæder mig til at forkæle mig med i dag. Mums. Nå, men klokken er lidt i 12 nu, og jeg tænker egentlig lige, at jeg hopper i fitness. Prøver at komme derop sådan 5 gange i ugen. Og jeg har lavet sådan lidt mit eget program, og så bruger jeg den app, der hedder Heavy, som bare er en kæmpe anbefaling herfra, fordi at der kan man ligesom lave sine egne programmer og ligesom krydse af og se, hvor meget tog man sidst, man var oppe at træne, kan man tage lidt mere. Det var min kusine, der viste mig den, og sådan, jeg elsker den, og sådan, den er gratis, og sådan, det er mega luksus. Så den bruger jeg i hvert fald. Så. Hold. Jeg fik sådan en minde for et år siden, fordi for et år siden i dag var jeg i Australien for første gang. Og det var så vildt at tænke på, fordi min kæreste, han var jo rejst ud i verden på ubestemt tid. Og det var virkelig, virkelig hårdt, og sådan, nu bor vi bare sammen. Og sammen hver dag. Altså, vi overlevede 9 måneder, hvor jeg så kom og besøgte ham 3 gange. Og det var så første gang, jeg kom og besøgte ham, der er her for et år siden. Og det var helt vildt at tænke på, at jeg vidderligt var i Australien for et år siden. Men det, jeg vil sige med det var, at jeg fik et snap med for et år siden, hvor at jeg havde det her træningsoutfit på. Og det er så irriterende, fordi det var mit yndlingstræningsoutfit. Både sådan sportsbehoven og shortsene og trøjen. By the way, sættet er vist fra Icana i Wilman, men det kan, man kan ikke finde det derinde. Og sportsbehoven var vist fra det der Lululemon, eller hvad det hedder. Lulu et eller andet. Og jeg tror seriøst, at jeg har glemt det i Australien, fordi jeg har ikke kunne finde det lige siden den tur. Jeg har nemlig sådan en skuffe her, hvor jeg har alt mit træningstøj. Hvad kunne jeg tænke mig på i dag? I dag er det nemlig ryg, så man kunne godt køre sådan en sports-BH, som er ret pæn på ryggen. Og så bare sådan nogle løse shorts til. Ja, det er da også sådan lidt et sæt, det gør vi. Så vil jeg egentlig bare hoppe afsted ned på min slæde. Hjem nu, og jeg tog et bad derhenne, så jeg er dejligt fresh. Jeg har som sagt ikke lige handlet ind endnu, så jeg vidste, at jeg ikke havde noget frokost, og jeg var blevet ret sulten. Så jeg kørte lige forbi Joe & The Juice og fik mig en Joe's Club. Hvad sker der for, at de koster 74 kroner? Jeg kan huske en gang, hvor de kostede 52. Ej, jeg føler, de strammer garnet, eller hvad det hedder. Der er kommet årgang 20. I love it. Jeg følger mega meget med. Jeg har også set hele årgang 0. Men jeg vil lige få spist min frokost, og så ses vi efter. Jeg har sat mig ind foran mit make-up-spejl, fordi at jeg tænkte, at det var på tide, at jeg lige... Eller, jeg gad bare godt lige lægge lidt make-up. Jeg skal ud og spise i aften, og så skal jeg også lige lave naked haul. Så jeg føler, at min hud er rigtig tør, så jeg vil i hvert fald lige bruge den her primer fra Bobbi Brown. Den er bare dejlig fugtgivende. Så her forleden, der fik jeg en PR-pakke fra Klinik, hvor de blandt andet gemmer den her med, og jeg synes faktisk, at den er ret interessant. Den hedder Sunkissed Face Chalet. Og det er vist meningen, at man skal sådan ikke bruge særlig meget af den. Kan I se, den er meget sådan mørk i det. Og det er lidt sådan en chalet. Og så skulle den bare give det flotteste sådan sunkissed glow. Så nu prøver vi lige. Ja, det kan da godt noget. Nå, hvilken foundation i dag? Jeg tror, jeg går med min Giorgio Armani Luminous Silk Foundation. Det er bare god. Nå, men jeg tænker egentlig bare lige, at jeg gør min makeup lidt sådan hverdagsagtig nu, og så senere, når jeg skal til og ud, så tror jeg lige, at jeg sådan toucher den op. Så vi ses lige efter, jeg har fået lagt min makeup.
Så blev jeg done. Tada! Og nu synes jeg egentlig bare, at vi skal få unboxet min Naked-pakke, så lad os hoppe ind i stuen og få gjort det. Så sidder vi her igen. Det er jo blevet tid til månedens Naked-haul, og jeg ved, at I synes, det er interessant at se, hvad jeg finder hver måned. Den her gang har jeg selvfølgelig også været inde på Naked og finde mine favoritter. Jeg har som sagt altid også en rabatkode til jer, og det er også, som sagt altid, Madsen YT. Den vil nemlig give jer 20% rabat i en hel uge. Så ja, i en hel uge kan I altså spare 20% inde hos NAKD. Og jeg synes egentlig bare, at vi skal gøre, som vi plejer. Jeg unboxer de her ting, og så kommer der lige et sådan try-on haul, så I kan se mig med itemsene på herover. Lad os da bare få åbnet den her. Hvad jeg ved er, at jeg er gået sådan all in på basic must-have items. Yes. Så den her gang, der fandt jeg ikke så meget, der sådan skilte sig mega meget ud. Det er rigtig meget de der basale ting, man virkelig sådan har brug for i en garderobe. Så det første, det er en helt basic sort strik. Jeg har taget den her i en størrelse small, og det er ligesom bare sådan en, der skulle fedt sådan helt normalt. Det er jo stadig vinter, og det er jo stadig koldt, så jeg tænkte bare, at det kunne være mega fedt at have sådan en her, især de der dage, hvor man virkelig ikke ved, hvad man skal tage på. Den her, den passer bare til alt. Så jeg bestiller sådan to toppe her. Den første, jeg kan vise jer, det er lidt i den her sådan off-white farve. Den er ikke sådan panghvid, den er måske lidt knækket. Og den ser vitterligt bare sådan her ud. Helt basic, men også bare super flot. Den er pæn til at have indenunder store trøjer, som sådan en undertrøje. Her om vinteren i hvert fald, og ellers så kan man jo også bare bruge den til sommer. Man kan også bruge den som sådan en træningstop faktisk. Lidt sådan en, som jeg faktisk mangler, som jeg snakkede om her tidligere. Og den fuldstændig samme har jeg jo så også bestilt i sort. Den er også i en størrelse small, og ja, jeg føler bare virkelig, man har brug for det her i sin garderobe. Så har jeg også købt to lidt andre slags toppe, også i en sort og en hvid. Det er også sådan en singlet top, men den her, den er sådan lidt cropped i det, og så er det med sådan noget lidt ripped materiale. Den er i hvert fald også super flot, den her. Jeg har den i lysegrå, og den er jo pæn til sommer. Du kan vidt og lidt style den med alt. Og den fuldstændig samme har jeg jo også bestilt i sort. Det er den her, også virkelig, virkelig flot. Man kan også have den på til sommer. Jeg føler ikke rigtig, man kan bruge dem her som undertrøjer om vinteren, netop fordi de er lidt cropped, og det er virkelig irriterende at have på indenunder. Men jeg skal også snart til Thailand. Men igen, virkelig god must-have basic item til sin garderobe. Så har jeg også bestilt en tube top. Jeg har nemlig allerede den her tube top bare i sådan en off-white farve, og jeg elsker den. De har en del tube top inde hos Naked, og jeg kan virkelig godt lide dem alle sammen. Jeg har ret mange af dem. Det her, det er deres double folded tube top. Den ser egentlig bare sådan her ud. Den er bare helt sort, og den har jeg i en størrelse small. Og det, som jeg godt kan lide ved den her model af tube tops derinde, det er længden på dem. Fordi den har sådan en flot længde. Altså, den er ikke sådan cropped mave bluse-agtig, som nogle af deres andre tube tops er. Den er ligesom sådan mega flot og efterlader bare lige sådan, at man kan se lidt af maven. Og det synes jeg er mega pænt. Så den er virkelig, virkelig flot. Den kan man jo bruge igen, hvis man skal ud at rejse, eller sådan som en top til byen eller sådan noget der. Jeg elsker i hvert fald de her tube tops. Så har jeg bestilt en hvid langærmet bluse. Jeg har nemlig bestilt den i en størrelse medium, og så er det med sådan noget lækkert, lækkert, blødt, dejligt stof. Det er sådan lidt ribbet i det stoffet. Og så tror jeg også bare, at den har sådan en virkelig flot længde. Det er vitterligt bare en helt basic langærmet hvid trøje. Okay, jeg havde lige glemt. Jeg havde faktisk bestilt nogle ting, der ikke var sådan helt vildt basic. Første, det er en top, som jeg synes så vildt flot ud. Den hedder Short Sleeve Structured Top, og det er fordi, den ligesom har lavet sådan noget sejt materiale. Jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme det. Jeg har den i en størrelse small, og det er ligesom en t-shirt, og så elsker jeg, hvordan halsen ligesom er udskåret, fordi den går sådan lidt op i halsen på en eller anden mærkelig måde. Men inde på hjemmesiden så den i hvert fald virkelig, virkelig flot ud. Jeg tror, man kan tage den her på, og så dress den flot op, sådan så man ser stilet ud. Og så har jeg også bestilt deres fine knitted cardigan. Sådan en her lille sag. Jeg har den i en størrelse small, og som I kan se, er den jo næsten gennemsigtig. Hallo! Men i hvert fald, den ser sådan her ud, og man kan jo have sådan en her singlet top indenunder, og så den her udenover, som lidt sådan en accessory, og en lidt sådan, giver lidt lag på lag outfit-agtig. Så har jeg også bestilt to par jeans. De er begge to i den model, der hedder Loose Low Waist Long Jeans. Så de første par, de er dem, jeg har i den her dark blue. Jeg glæder mig til at se, hvordan de her de sidder. Jeg tror faktisk, de sidder ret godt. Så ja, de ser egentlig bare sådan her ud, og de er i den her meget mørkeblå vask. Virkelig pæn faktisk. Og jeg har min i en størrelse 38, og de samme i sorte her. De her, de hedder Washed Black. Jeg synes bare, det er begyndt at blive så flot med sådan nogle sorte jeans. De kan virkelig noget, føler jeg. Så ja, dem har jeg også bare i en størrelse 38, og de ser sådan her ud. Det allersidste, jeg har bestilt, det er altså et par sko. Så, hvordan var det nu, de her så ud? De her kunne jo være så flotte med nogle store jeans. Bare lige så man fik en idé om, at man havde sådan stiletter på. Og så er de bare ikke særligt høje, sådan så man vidt og lidt også kan gå med dem. De ser i hvert fald sådan her ud, og så har de sådan lidt et stof
look. Jeg ved ikke, om I sådan kan fornemme det. Og jeg har dem i en størrelse 39. Jeg bruger normalt 40, 39,5. Men jeg har erfaret, at med nækkesko kan de godt være lidt store i størrelsen, så jeg plejer faktisk altid at size ned til 39, og så passer de mig perfekt. Så det vil jeg bare lige sige. Men de ser sådan her ud, og de er også bare super flotte. Så det var egentlig alt, hvad jeg havde fået bestilt på Snagit i denne omgang. Husk, at I kan benytte jer af min rabatkode MASSENYT for at spare 20% i en hel uge. Der vil være links til det hele nede i beskrivelsesboksen, og der vil rabatkoden også lige stå. Så ja, jeg håber måske, I fik lidt inspiration, og så synes jeg egentlig bare, at vi skal fortsætte med dagen, fortsætte med vloggen. Jeg skal bare lige filme de der try-on-klip, som vi så, men det skal jeg gøre nu. Klokken den er blevet 4:30. Jeg har fået set årgang 20. Oh my god, jeg begyndte bare at tude, da Louis mødte sin lille søster. Min kæreste han sagde, at jeg ikke måtte røre de der faste lavnsboller, før han kom, så vi kunne spise dem sammen. Og det har virkelig været svært, så jeg har virkelig lyst til dem nu. Men jeg tror faktisk lige, at han er på trapperne. Jeg tror faktisk, at han kan komme ind når som helst. Så skal vi have faste lavnsboller. Og jeg skal ud og spise her klokken 18. Det er inde i Indre By på noget, der hedder Dining Room. Og jeg tænker, at jeg vil tage en af de der naked outfits på i dag. Wow. Okay. Hvad siger du? Lige måde. Om vi siger, hvad siger du? Du har ventet hele dagen på det. Ja. Outfit. Hvor går du hen? Er det overhovedet inde? Hvad? Er det ikke fastelavnsbolle i køkkenet? Jo. Hvad har du, hvad er det for en pakke, du har fået? En gave fra min far. Nå, det er spændende. Hvad er det? Sokker? Arbejdssokker. Sådan. Tak for. Tak til Thomas. Tak til Thomas. Jeg har ventet hele dagen. Mm. Hvor skal vi spise dem inde på bordet? Vi skal spise dem. Hvor vil du spise dem? Du har et hår her. Sådan. Hvor vil du spise dem? I sofaen. Okay, that's fine. Skal jeg lægge tøjet ude i vores lille bryggers? Det er jo sådan noget beskidt arbejdstøj, og det lå normalt bare inde ved siden af hans tøjskab. Men så sagde jeg bare, you know, communication. Så sagde jeg bare, at det kunne være rart, hvis vi lagde det et andet sted, så vi fandt en løsning. Så nu ligger han det herinde. Det er så sødt, at det ligger derinde. Oh. Så skal man lige have kaffe. Have faste lounge, bolletid. Jeg har glædet mig til det her. Meget god. Den med vanilje og Klokken den er blevet 5:30. Mit hår er altså begyndt at bølge på den der måde, det gjorde dengang, at det var sundt. Så der er fremskridt. Nå, men jeg vil lige touch min makeup op. Det er alligevel lige nogle timer siden, jeg fik den lavet, så... Fik den lavet? Jeg selv lavede den. Det kunne være, at jeg lige skulle tage lidt øjenskygge på og lidt eyeliner også. Og som I måske kan spotte, så har jeg taget den her cardigan på for Naked. Og jeg synes faktisk, det er meget pænt, når man sådan lige tager den lidt off-shoulder-agtig. Det kan der noget. Jeg vender lige tilbage med mit fulde outfit og sådan noget, når jeg lige har fået fikset mig. Så det her, det er mit outfit for i aften. Som sagt, hele det her outfit, det er fra Naked, altså bukserne og toppen og det her. Så har jeg lige taget nogle støvler på også, og lige en taske. Men det ser altså sådan her ud. Mega flot, synes jeg. Så jeg skal bare lige med metroen, og så skal jeg hen og spise på dining room. Klokken er blevet 6:15, og vi har sat os ind på dining room. Der går lige være noget musik eller sådan. Jeg har meget til det. Nå, men Katrine, hun er lidt forsinket, så Laura er kommet. Hello. Hey. Short hair girl. Ej ja, det ser godt ud. Jeg skal faktisk lige se det på kameraet. Det er også meget volumen i mig. Hvor kommer det? Men det her kan komme. Så kom det. They hurt me. Men vi har fået det her med nykoen. Bjørne er kommet. Vi har lige fået bestilt noget vin, så vi sidder lige og drikker en god risling her. Cheers. Ja, selvom det bare er onsdag. Og vi har lige bestilt noget lækker pasta, så det viser jeg, når det kommer. Så er pastaen kommet. Vi har fået den her trøffel med en burrata. Vi har fået en pesto. Pesto og kylling. Lækkert. Jeg er simpelthen kommet hjem nu, og klokken den er 20 minutter over 8 eller sådan noget. Så jeg vil egentlig bare få fjernet min makeup, og så vil jeg lægge mig til at sove. Min kæreste han er også hjemme, han sidder lige ude i køkkenet og får noget havregryn. Klokken er løbet. Og jeg tror, vi skal se et eller andet på min iPad eller et eller andet lige hygge, inden vi lægger os til at sove, og skal lige læse et kapitel af min Harry Potter-bog. Jeg er nemlig nået til 4'eren. Det vil sige, at jeg har læst 1'eren, 2'eren og 3'eren, og de har været 100% 10 ud af 10, alle tre. Folk siger, at 4'eren er den bedste af bøgerne, så det glæder jeg mig sindssygt meget. Som I kan se, er jeg lige begyndt. Så den skal jeg også lige læse et kapitel af. Så ja, jeg vil bare sige tusind tak, fordi I har set med. Husk, at jeg har den her rabatkode til Naked. Det vil vi også stå ned i beskrivelsesboksen. Og så vil jeg egentlig bare sige, at jeg håber, vi ses på næste mandag og i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!